Hej og velkommen til VIA Biler. I dag vil vi gerne præsentere for den helt nye Ford Kuga. Fronten på den nye Ford Kuga her, hvor der er sket størst ændring, hvor man også har taget logoet og integreret ned i kølergrillen og fået et helt nyt frontdesign på. Derudover så har ST-Line X-versionen her også sorte stafferinger rundt omkring på bilen, og foran her sølvstafferinger, som virkelig viser den sportige signatur. Derudover så har vi teknologipakken, som giver de her matrixlygter og en LED-stribe hele vejen over, samt et head-up display. Og derudover står den også på opgraderet 19-tommer alufælge. Og så må den nye Ford Kuga også trække hele 2100 kg med bremser, så den passer til alle jer, der har båd, campingvogn eller en hesttræller, der skal trækkes. Hvis vi starter på bagsædet af den nye Ford Kuga, så har man stadig bibeholdt den fede fleksibilitet på bagsædet ved, at man kan skubbe sædet frem og tilbage, og fortsat også justere ryglænet i forhold til, hvilken vinkel man gerne vil have den til at sidde i. Derudover så er den her bil som sagt også vinterpakke, hvilket giver varme i de to yderste sæder her i bag. Jeg vil gerne lige vise jer, hvad der er blevet standard på den nye ST-Line X. Det er, at man har fået elsæder med hukommelse og AGR, som giver noget støtte udad til. Den bagerste, der justerer vi lændestøttet, hvor vi kan skubbe det frem og tilbage, op og ned. Den næste, det er ryglænet, hvordan vi justerer den i vinkel. Og den sidste herude, den kan vi bruge til at skubbe sædet frem og tilbage med. Man kan hæve sædet, og man kan justere fronten på sædet. Og derudover kan man også få en udtræksbund, som gør til dem, der har lidt længere ben, kan få støtte helt ud til. På din højre del af rattet, der har du øverst her, fra sølvbaren op, mulighed for at justere din digitale instrumentering. Det er en menuknap her, og ellers så bruger man O og K til at skifte op og ned, og så en ganske almindelig tilbageknap. Under her, der har vi mulighed for at skifte sange og lægge på i forhold til et opkald. På den venstre del af rattet, der har vi adaptiv fartpilot, som man aktiverer bare ved at klikke. Så efter så kan du bruge plus og minus til at justere din fart. Her kan du justere afstandsradaren i forhold til forankørende, hvor tidligt du skal begynde at bremse ned. Under den, der har du det vi kalder lane assist og semi-hjælp til kørsel. Dobbeltklik for at slå det fra, og et enkelt klik for at slå det til. Derudover så har du stemmeaktivering og plus og minus i forhold til justering af lyd på radioen. Den største forandring på den nye Kuga indvendigt, det er den helt store 13,2 tommer skærm. Her har man integreret klimaanlægget ned i bunden, som altid er tilgængelig lige meget hvilken apps eller menu/funktion du bruger. Man kan klikke på manden hernede, så kommer man ind og kan manuelt selv tage styring, hvor man gerne vil have luften. Så er der auto, som selv regulerer i forhold til den temperatur, du har sat i hele bilen. Og ellers så plus og minus i forhold til graderne. Derudover så har vi selvfølgelig sædevarme foran som standard, og retvarme, som kommer ved hjælp af vinterpakken. På ST-Line X og Active X version, der er vores fantastiske BRO lydsystem standard. Hvis man går ind under indstillinger, ind under lyd, og så ind under det, der hedder toneindstillinger, så kan du her gå ind og sætte dig nogle toner, som passer 100% til det musik, du hører nu. Om det er noget, der skal være fuld bas, stille og roligt, eller noget helt fantastisk jazz. Jeg vil ikke gå hele skærmen igennem med jer, men jeg vil vise jer nogle af de funktioner, som vi synes, der er vigtigst at få fremvist. Den ene, det er, hvis vi går under funktioner, så kan vi tage det, der hedder førerassistance. Inden under førerassistance, der er alle de her sikkerhedssystemer, som vi har brug for, når vi kører i vores biler i dag. Det er alt fra aktivering af vores blindvinkelassistent, til vores nødbremsesystem, til vores lane keeping system, som holder os inden for stregerne, til hvordan vi benytter os af vores fartpilot. Og her kan man bare bladre det hele igennem. Og det, der er ekstremt fedt, som Ford har gjort, det er, at der er et i ud foran det hele for information. Så er man i tvivl, mens man har bilen og efter en udlevering, jamen så kan man klikke på det og få det fremvist for, hvordan det gør og fungerer og bruges. Den næste ting, jeg gerne vil vise jer, ligger også ind under menuen funktioner. Der skal vi ind i det, der hedder Drive Modes. Inde i Drive Modes har du på din venstre side 4 forskellige køreindstillinger i en ST-Line X. Det er normal, Eco, Sport og Glat. Og over til højre side, der har du dine elektriske indstillinger. Det kan være forbrændingsmotoren og elektrisk motor, der samarbejder under auto. EV nu, jamen så er bilen rent fokus på at benytte sig af strømmen. Og EV senere, jamen så gemmer du strøm, for eksempel hvis du er ude og køre motorvej og vil ind i byen og benytte dig af strøm og køre i en stille og rolig kørselstilstand. Fortsat inde under funktioner, der har bilen de her adgang- og komforttidspunkter, hvor man kan gå ind og sætte præferencer til, hvornår bilen skal være klar og hvilken temperatur den skal have. Og man kan også fortsat gå ind i ladeindstillinger og sætte den til, altså hvornår skal bilen være klar med x antal procent strøm. På den nye 13,2 touchskærm her, der er trådløs Apple CarPlay og Android Auto også blevet standard. Nu har jeg sat min telefon op, og jeg er inde og er klar, og bilen har fanget min telefon. Så det eneste jeg gør nu, det er at klikke på Apple CarPlay-logoet heroppe, og så kommer den ind og er klar
til at du kan bruge de apps, der er godkendte til skærmen her. På ST-Line X og Active X version, der er 360 grader også blevet standard. Hvis vi lige sætter bilen i bakgear, så kan vi ud til højre se, at der er kommet vores overview af bilen med 360 grader. Vi har bakkamera, som også aktiveres med det samme. Og hvis jeg lige sætter den i parkering igen, trykker på kameralogoet, jamen så får vi igen billedet overfra og en frontbillede af kameraet. På alle vores modeller i Kuga-serien her, om det er Titanium, ST-Line X eller Active X, jamen så er digital instrumentering standard. Man har i den nye Kuga fortsat bibeholdt den her dejlige drejefunktion til at skifte gear i. Og man har også bibeholdt L'et hernede, hvor man kan få bilen til at motorbremse noget hårdere. Og det hjælper til at regenerere bilen, altså at få mere energi, der bliver vekslet om til strøm, som gør, at bilen kan oplade under kørsel. Den tidligere version af Ford Kuga Plug-in Hybrid havde 225 hestekræfter, hvor den her har 243 heste. Og det er virkelig noget, man kan mærke, når man er ude og køre i bilen. Så kunne den nye Ford Kuga være noget for jer, så er bilen ude i vores butikker i Aarhus Vest, i Skanderborg og i Silkeborg. Så tøv endelig ikke med at kontakte, hvis vi skal have en prøvetur, og så er vi klar til at hjælpe jer. Vi ses alle sammen.